Ej, hvad så må jeg lige velkommen til den her video i dag, vil jeg prøve at være glad, og det er jeg altid. Men, der skal jeg lave min 100-årsbillede. Og det er simpelthen med nogle gamle slik her, jeg har fået den. Red Hot, nogle candy, der skulle være ret stærkt. De så stærkt, når det smager kanel. Men så er jeg også taget en banan med og sådan noget. Her er noget surt noget, og det skal nok blive fucking et. Det vil jeg egentlig bare tage i munden. Og så er mælk til, hvis det smager fucking dårligt. Skal vi ikke prøve at bunde den her? Og nu har jeg den 4 stykker. Det er en fucking lør. Og det er også ret stærkt, når man har dem i munden meget. Det er godt gammelt. Putten bananen gør fucking stor. Det er klart der. Klart. Der var klart. Husk jeg. Altså, måske er det ikke så stærkt, men det er ret stærkt, når der er så mange. Ej. Og alle de er væk. Er I klar? YOLO, swag for life. Swag for life. White. Okay, så. Jeg gør det her for jeg gør det for 100 subs. Jeg gør det 500. For det er der er rimelig meget. Jeg skal snart til Bulgarien, så det bliver fucking fedt. Prøv, det drypper ned af den. Jeg får en ekstrem 100 subscriber. For det er sjovt. For life. Jeg er sgu da ikke færdig. Okay. For det er sjovt. Please, hold ramme. Har vi der, vi gør det her fuldstændig ekstremt sindssygt. Den her video kan ramme 20 likes. Så var det sådan. Så alle jer, der ser den her video, og 0 dislikes, så får I et shoutout. Alle sammen, der har liket den. Skal I bare skrive, jeg har liket den, og så skal den have 20 likes. Eller får I ikke noget shoutout. I må selv bestemme, om I vil have shoutout. Men, nu er det topt. 100 subs skal fejre. Det er så fucking klam. Den er ikke det der ulækre. Ej, det skal jeg jo gøre for jer. Jo, fandme ligeglad om det. Jeg sprøjter fandme på det er klamt derovre. Okay, sur. Jeg kan tusind tak, fordi I gør sådan med i den video. Million gange tak for 100 sub. Milliard gange tak for 100 sub. Uendelig gange 100 sub. Mere end uendelig gange. Og mest tak for 100 sub. 20 likes. Alle dem, der har liket den. Hvis den får 20 likes, så får I et shoutout af alle dem, der har liket den. Svæver. Og jeg skal nok skaffe mange subs til, jeg håber jeg på. Like den, 20 likes, 0 dislike. Hvis I dislike den, så får I overhovedet ikke et shoutout. Det skal I nok være med. Husk at like, subscribe og kommenter.
20 likes, et shoutout til hver. Så skriv like, den der like ned i kommentaren. Og så 20 like, jeg ved godt, det er fuldkommen sindssygt, men vi kan godt ses. Hej.